standhaftighed, her er det sabr, som overbærende, bærer over med. Når nogen gør ikke ondt, så er det bedre at bære over med vedkommende. Det er også sabr. Sabr har mange forskellige dimensioner. Men den, vi skal tale mest om i dag, i hvert fald som jeg skal tale mest om, og som jeg også tror, kære Ustad Imran, han skal tale mest om, det er sabr i form af tålmodighed. Sabr as patience. I was just explaining sabr has many different dimensions. Amongst them is, of course, patience and also to bear over with each other, to forgive each other. That's also a big dimension of sabr. It's got many different dimensions. But what we're probably going to touch more upon today is like the ability to handle what Allah sends upon us. Så Allah smider mange ting efter os. Han prøver os, han tester os, og den her verden, det er tålmodighedens prøvelse. Allah siger i Koran Karim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Han lover her, at han vil udfordre os med sult og med frygt og med prøvelser af forskellige art. Det er Allahs løfte. Det siger han. I'm gonna rock your boat, bad. Det lover han. Og hvad siger han så? Så siger han, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, og de gode nyheder til الصَّابِرِينَ. الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Dem, som når de bliver ramt af en af Allahs store, vanskelige problemer, så løber de ikke skrigende væk. De bryder ikke sammen i gråd. Men de siger, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Vi kommer fra Allah, og vi skal vende tilbage til Allah. Det er sabr. Det er sabr. Det er tålmodighed over for Allahs prøvelser. Det er en erkendelse af Allahs ret til at give os flade, når han vil. Så har vi ret, ja, det har Allah ret til. Og hvis vi siger, jamen okay, subhanallah, det er godt nok noget af et plads, jeg får, eller vi får. For samtidig får man det som nogle stykker sammen. Altså en familie kan få det, ægtepar kan få det, hele samfundet kan få det. Så siger man, den sagde vi, men alhamdulillah, det er Allahs ret. Vi tager den, som den kommer. Og vi læner os ind i Allah i troen på, at det her, det skal nok gå. Fordi det skal det nok. Det skal nok gå, når vi har troen på Allah, og når vi forstår, at det er Allahs ret at udfordre os og prøve os, ligesom han vil. Så behøver vi ikke at være bange. Fordi Allah har allerede lovet, at vi skal nok klare den. Han siger, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah belaster ikke nogen, eller stiller ikke nogen til regnskab for mere, end vi kan håndtere, for mere, end vi kan klare. Så det Allah kaster efter os, uanset i hvilken form det kommer, det kan vi godt klare. Hvis vi forstår, at det er Allahs ret at gøre det, og at vi ikke behøver at fortvivle, og vi ikke behøver at være bange, bare vi holder fast i troen på Allah, og troen på, at han har lov til at udfordre os, og at han aldrig skubber os over kanten. Han skubber os ikke over kanten. Han skubber os samtidig til kanten, og han prøver os hårdt, synes vi, som vi tænker på, hvad profeter og så videre bliver udsat for prøvelser, så det vi bliver udsat for, det er jo småting. Det ved jeg, Ustad Imran vil komme ind på, så det vil jeg ikke komme for meget ind på her. Jeg vil bare lige forbigående nævne det. I skal ikke tro, at bare fordi vi en gang imellem får et lille rap over nallerne, at det er sådan noget særligt. Nej, det er sådan, okay, vi fik en lille reminder her. Og det er fint. Det skal vi ikke græde over, det skal vi ikke gå for tvivl over, fordi det er bare en del af oplevelsen. En del af vejen som menneske, det er en del af vejen som troende, at man skal have de her rap over nallerne. Og det er fint. Og dem skal vi tage med os. Og vi skal forstå, at hele livet er faktisk sådan en lang udfordring på tålmodighed.
Det Allah bedst kan lide, det Allah bedst kan lide, det er den handling, man fastholder. Den gode handling, man fastholder. Det er også sådan at fastholde en god handling. En af dem, det er salat. Det er salat. Salat er en forpligtelse for enhver voksen og ansvarlig muslim. Hvis man er baligh og aql, så er man mukallaf. Baligh betyder fysisk voksen, aql betyder, at man har sin forstands fulde rum. Hvis man har de to egenskaber, så er man overfor Allah mukallaf, det vil sige, man er regnskabspligtig. Man er regnskabspligtig. Og en af de ting, man skal gøre, når man er regnskabspligtig, det er, at man skal vise sin bønner. Man skal vise sin salat. Det er en fard. Ja, det er faktisk mere end en fard. Det er en rukn. Det er en hjørnesten i islam. Det er en af de søjler, som islam hviler på. Hvis man forlader salat, så forlader man islam. Salat blev givet til Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam under hans mi'raj. I kender alle sammen historien, hvordan han fik 50 salat til sin umme. 50 gange om dagen. Og han kommer på vej tilbage fra mi'raj, og han møder Sayyidina Musa alaihi salam. Og Sayyidina Musa alaihi salam siger til ham, det kan ikke klare. Og Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han går tilbage og siger til Allah, kan vi ikke sætte det lidt ned? Og han får det sat ned, og han kommer tilbage og frem og tilbage og frem og tilbage en masse gange. Indtil antallet er ned på 5 i stedet for 50. Og selv der siger Sayyidina Musa alaihi salam, det klarer vi ikke. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siger, jeg kan ikke gå tilbage på det. Det bliver ikke. Ja. Og vi fik 5, som tæller som 50, fordi det er jo ikke sådan, at Allah han formindsker noget, bare fordi han gør opgaven nemmere for os, så formindsker han jo ikke den belønning, der er inde. Men vi ved jo alle sammen, at der findes mange, som ikke får bedt 5 gange om dagen hver dag. Det kan være en stor opgave, og det er der ikke noget mystisk eller galt i, at der er nogen, der synes det er. Fordi sådan er det. Det er en stor opgave. Og hvis man har et arbejde, for eksempel, som forhindrer en ud at bede til tiden, så kan det godt være svært at få bedt sine bønner. Og det kan godt være, at man har svært ved at samle op på det, når man kommer hjem, fordi så er der en hel masse andet, der presser på, og så videre. Der findes masser af forskellige ting i dunia, som kan holde os hen fra vores 5 daglige dukker. Men de er en udfordring, en prøvelse på vores tålmodighed, og en af de ting, som Allah holder rigtig meget af. Derfor har han givet os dem igennem hele vores liv. Igennem hele vores voksenliv. For at vi skal have den her mulighed for at gå ind og lave det her lange, seje træk, som bønnen er. Vi har 5 bønner om dagen. Vi har 365 dage om året. Det er sådan noget som 1800 bønner om året. 18.000 bønner på 10 år, hvis man så siger, man lever i 50 år som voksen, så er det 54.000 bønner, så er det cirka. Nej, det bliver 80.000 bønner, som på en 50 års periode. Hvis Allah nu havde sagt, I skal bede 80.000 bønner, det er ikke. Det kunne jeg godt have gjort. Så kunne man stille sig op, og så kunne man sige, okay, jeg høvler du af på en måned. Det var 2. Det var 2. Og så er jeg fri. Sådan har Allah ikke gjort det. Han har ikke givet os det frirum, der bare siger, bare smid hele puljen på én gang, og så kan man holde fri væk. Nej, han har givet os den der lange, seje vandring. For også at illustrere noget for os. Ja, det ved jeg nok bedst, man skal ikke sidde og sige, hvorfor han har gjort det, men altså, det illustrerer i hvert fald noget for os. Det illustrerer netop det for os, at det at gøre noget vedvarende, dagligt, flere gange om dagen, igennem en meget lang periode, har en effekt. Jeg har før lavet sammenligning, og lavet den igen med bøn og vand, der drypper. Hvis man har sådan en, lad os sige,
vi tager en 80.000 liters, for nu der er cirka 80.000 bønner. Hvis man har en tank med 80.000 liter vand, og så lukker man op for sluserne og lader den plaske ud over en klippe, så bliver klippen våd, og så tørrer klippen, og så er det det. Men hvis man i stedet for lader den falde dråbe for dråbe, alle de der 80.000 liter falder dråbe for dråbe ned på klippen, så vil man, når alle 80.000 dråber er faldet, kunne se, at der er sket en ændring i klippen. Vandet, det her bløde, fine vand, har hulet klippen en smule. Selvfølgelig afhængig af, hvilken type klippe det er, hvor højt vandet falder fra, osv. osv. Men under alle omstændigheder vil 80.000 liter, der falder dråbe for dråbe, selv på meget hård klippe, vil det kunne lave et mærke, som man vil kunne se. Og det er jo det, der sker. Selv vand kan udhule en klippe. Og selv bøn kan blødgøre et hjerte, hvis det bliver gjort på den rigtige måde og over den der meget lange periode. Igen et eksempel på, hvordan vi skal så udholdenhed, tålmodighed. For hvis vi har fået alle bønnerne på én gang, så vil de slet ikke have den effekt. Det kan godt være, at man vil blive meget opstemt, hvis man nu bad 80.000 bønner på 3 måneder. Så kan man godt blive måske ret glad i hovedet i et stykke tid. Men så vil det fortage sig igen. Så den der lange, seje proces gør noget andet. Den blødgør hjertet, det spirituelle hjerte. Den sørger for, at vi flytter os på en uigendrivelig måde. Fordi når først klippen er hulet, så kan man ikke glatte det ud igen. Eller man kan ikke fjerne den hulning, som vandet har lavet i klippen. Og det er det samme med vores hjerte. Når bønnen har været inde og arbejdet med menneskehjertet, så sker der en permanent forandring. Og den bliver ved. Og den bliver ved, og den bliver ved. Og det er ikke noget, som kommer på en dag, eller 2 dage, eller 5 dage, eller et år. Selvfølgelig kommer der noget hver dag. Men det er svært at se. Det er noget, som man først, hvis man har bedt igennem mange år regelmæssigt og kigger tilbage, så kan man se, hold da op, ja, bønnen har altså gjort et eller andet, den har flyttet mig. Den har rent faktisk flyttet mig som menneske fra et sted til et andet. Så kan man argumentere for det. Var det nu bønnen, der gjorde det, eller ville du have flyttet dig alligevel, om så du ikke havde bedt? Jeg kan ikke give et empirisk bevis for noget som helst i den sammenhæng. Men jeg ved, at millioner, milliarder af mennesker igennem menneskehedens historie har vi kunnet fremføre samme argument, som jeg lige har fremført, nemlig at vedvarende bøn forandrer mennesker. Det er meget simpelt. Og det er jo det, snakken går ud på. Det går ud på at forandre sig selv, det går ud på at opbygge sig selv som menneske. Som Allah siger, ingen overholder jo regel, hvad vi kommer ind, han jo regel, hvad vi siger. Og Allah ændrer ikke noget for folk, før de ændrer tingene for sig selv. For sig selv, det er altså en ting. Det er ikke sådan, jeg skal forandre i mit lokalsamfund. Nej, jeg skal forandre for mig selv. Det er der, jeg skal gøre mit arbejde. Og det kan jeg gøre ved hjælp af de værktøjer, og Allah har stillet til rådighed. Og et af dem er bøn. Et andet af dem er sabr. Udholdenhed, tålmodighed, vedvarenhed i processen. Og nu nævnte jeg før, at salat er en fard, altså en forpligtelse, og det er en hjørnesten i islam. Og Allah siger i et vers i Koranen, fasta'inu bis-sabri was-salat. Fasta'inu bis-sabri was-salat. Søg mig i sabr og salat. Og det bemærkelsesværdige ved det her vers, det er jo, at Allah sætter sabr før salat. Der er ikke noget tilfældigt i den måde, Allah præsenterer tingene på. Så når han siger det her, så sætter han jo ordet sabr på en enormt høj plads. Fordi han sætter ordet før salat, som er den fard, som vi kender bedst. Det er den, vi skal lave 5 gange om dagen. Og vi ved, at hvis vi forlader vores salat, så forlader vi islam. Og så sætter Allah sabr før salat. Der får vi en hammer det, som vi ikke kan misforstå, hvor væsentligt sabr er.
dog rigtig mange steder. Det er faktisk et af de ord, Allah bruger flest gange i Koranen. 90 gange forekommer ordet sabr i Koranen. Det er altså ikke små ting. Et ord, der bliver nævnt i Koranen, har en stor betydning. Et ord, der bliver nævnt flere gange, har en større betydning. Et ord, der bliver nævnt mange gange, har en meget stor betydning. Så sabr, må vi sige, det hører altså til i sværvægtsklassen af ord, når vi taler koranisk terminologi. Det er helt enormt vigtigt, og ikke mindst i en tid som vores. Ikke mindst i en tid som vores. Jeg oplever meget ofte noget, som jeg umiddelbart tyder som værende mangel på tålmodighed. Hos mig selv naturligvis, men også hos andre. Fordi jeg tit bliver spurgt om råd fra andre. Og meget, meget tit i ægteskabsproblemer i særdeleshed, synes jeg, der er en udpræget mangel på sabr. Her kan det være både i form af overbærenhed, som er en umådelig vigtig disciplin i ægteskabet, men det kan også være i form af tålmodighed. Man forventer simpelthen for meget fra hinanden. Mange mennesker går ind i ægteskabet med forventningen om, at ægtefællen skal levere 100% op til ens forventninger. Det er ikke fair, fordi der er ingen af os, der selv kan levere 100%. Måske kan vi en gang imellem i et kort øjeblik, men vi kan ikke i en vedvarende proces eller konstant levere 100%. Men hvis man går ind i ægteskabet med forventning om, at ens ægtefælle skal opfylde alle ens drømme og forventninger og forhåbninger 100%, så går man ind i ægteskabet med en forkert forudsætning, fordi der er ingen, der kan levere det. Og der skal man så slå bremsen i af tålmodighed og overbærenhed og sige, nå ja, det er jo egentlig mig, der har spændt eller stikket lidt for hårdt her. Jeg må hellere komme lidt ned i gear og forvente lidt mindre, fordi du er menneske, og du skal have plads til at være menneske, lige så vel, som jeg skal have plads til at være menneske. Men det er ikke alle, der formår det. Og så kommer de løbende efter 3 måneders ægteskab, eller 4 måneders ægteskab, eller nogle få ugers ægteskab. Vi skal skilles. Jeg kan ikke holde ham ud. Eller jeg kan ikke holde hende ud. Så må man sige, ja jo, vi er gået ind i det her. Det er kun få uger siden, så her bliver gift, altså. Slap af. Nogle gange hjælper det. Nogle gange hjælper det. Og jeg tror, det er noget at gøre med, at der er en udbredt mangel på tålmodighed og standhaftighed og udholdenhed i samfundet generelt. Det er ikke kun hos muslimer, at der er den her mangel på tålmodighed og udholdenhed. Det er faktisk sådan en generel tendens ude i samfundet. Hører jeg også fra folk fra andre færger. Altså det der med, at jeg skal have det hele nu. Jeg har ikke tålmodighed til at vente. Jeg skal have den nyeste iPad nu, fordi den udkom altså for 3 dage siden, og jeg har den ikke endnu. Jeg skal nå det hele på den halve tid. Når vi sidder i computeren, og det går 3 nanosekunder for langsomt for en side at gå, så begynder vi straks at kigge rundt og sige, er der noget galt med forbindelsen? Er nettet røget, eller hvad sker der lige her? Vi har ingen tålmodighed længere. Stjerne for en aften, hvad det nu hedder, alle de der tv-programmer her, sådan noget med, jeg skal passes frem til at være noget. Og det skal helst gå hurtigt, fordi jeg har ikke tid til alt det der hængende omkring. Vi lever i en tid, hvor der ikke er tålmodighed. Vi lever i en tid, hvor der ikke er viljen til at løse problemer. Man vil hellere løbe væk fra det. Og tro, at man kan løse et problem ved at løbe væk. Kan man ikke? Det burde man vide. Der er ingen problemer, der bliver løst ved, at man løber væk fra dem. Problemer løses kun ved, at man håndterer dem, når de viser sig. Man analyserer dem, man finder en metode, og man går ind i løsningen af problemet. Jeg løber ikke væk fra problemet. Det løser intet som helst. Men det er der en tendens til. Der er en konfliktskyhed i samfundet generelt. Der er en vilje og en lyst til at løbe væk fra problemer, når de viser sig. Og der er ingen tålmodighed til at blive stående, når vinden blæser.
Det er noget af det, vi kan lære det. Islam, hvis vi bruger islam korrekt, hvis vi bruger de værktøjer, der ligger i islam, så kan islam give os den ro og det overskud, der skal til for at håndtere de problemer og de udfordringer, som der ligger og venter på os. Det er spørgsmål, om vi tager det til os, eller om vi ikke gør. Og Allah har lagt det foran os. Vi har for så vidt sagt ja til det. Spørgsmålet er jo så, om vi formår at bruge det på den rigtige måde i vores liv, og vi formår at omsætte det, sådan at vi tager det med ud i virkelighedens verden, og det ikke bare er en teori, der ligger et eller andet sted og roder ude i baghovedet, eller i en lukket bog over på hylden, men faktisk bliver noget, som vi tager med os ind i dagligdagen. Og her er bøn. Bøn er noget af det aller bedste til at give den tålmodighed i livet. Bøn og taknemmelighed til Allah. Taknemmelighed til Allah. Når vi takker Allah, selv for de problemer, vi får, når vi takker ham, når vi lovpriser ham, så øger han vores tålmodighed. Så øger han vores tålmodighed. Og der er ikke noget, vi har mere brug for efter vores iman. Så er der ikke noget, vi har mere brug for at klare det hele, end en enorm stor portion tålmodighed. Og jeg håber, inshallah, at Allah vil regne os imellem os sabirin. Og det er en stor ting at bede om, fordi en af dem, der sagde, og du vil se, Allah vil regne mig imellem os sabirin, det var Sayyidina Ismail, alaihi salam, da hans far sagde, jeg har drømt om, at jeg skal slagte dig, jeg skal ofre dig, min søn. Og hvad siger drengen? Han siger, gør som du vil, gør som du skal, og jeg skal være inshallah, der er en af sabirin. Den form for sabr, den kan vi jo slet ikke hamle op med. Men det at bede om at være en af sabirin, en af de tålmodige, det kan vi bede om. Og så bliver det givetvis ganske vist på et lavere niveau, men ikke desto mindre. Det er i hvert fald noget, vi bør stræbe efter. Og jazakumullah khairan, og assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brødre, der er faktisk sådan cirka 3-4 pladser herovre, inshallah. Hvis vi lige kan prøve at tage igen 20-30 cm længere fra skrum. Og hvis vi også kan rykke en smule til venstre for sig, så kan dem, der kommer ind, have mere plads, inshallah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر على
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع مرحبا يا مصطفانا نورك الغالي ضاء مرحبا يا مصطفانا نورك الغالي ضاء رغم أنف الملحدين رغم أنف الملحدين فيضه عم البقاع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ما دعا لله داع اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah. Jazakallah khair ya Sheikh Abdul Wahid. Even though I couldn't understand his lecture, but I thought it was interesting. MashaAllah. Serious, I really thought it was interesting, inshallah. Alhamdulillah, may Allah subhanahu wa ta'ala give us benefit from what we have heard from Sheikh Abdul Wahid. And may Allah subhanahu wa ta'ala increase us in sabr. Allah subhanahu wa ta'ala increase us in iman. Allah subhanahu wa ta'ala increase him in knowledge, and Allah subhanahu wa ta'ala increase all of us together, the rank in our Jannah together with Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, praises be to Allah subhanahu wa ta'ala. Topic chosen was very interesting, very important, mashallah. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us among sabirin. To understand a little bit of what we are going through at this time, challenges that we are going through. Sometimes we think that it is difficult to practice Islam at this time. Maybe in this country or any other country, even in some Muslim countries. Wallahu a'lam. We have to look back at how did Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lived during his time together with the Sahaba radiyallahu